I morgen er det et helt særligt jubilæum. Det er nemlig 200 år siden, at Danmark gik statsbankerot. Danmarks statsbankerot kom efter flere krige mod England og gav en stor inflation. Det her har været opstået meget store underskud på statens finanser. Den skal jeg lige tage igen, det må jeg undskylde. I hvert fald kom der et stort underskud på statens finanser, og for at komme ud af statsbankerotten gennemførte Danmark en pengeombytning. Og så kan jeg sige velkommen til dig, Mark von Roosing og Ben Raymond. Og Ben Raymond, jeg vil godt starte med dig. Kan du helt kort forklare, hvad var det egentlig, der skete tilbage i 1813? Ja, det der sker, det er faktisk, hvad der er en klassisk krise for Danmark. Det er, at den kommer udefra i form af krig. Og Danmark havde også haft nogle ekstraordinære udgifter i form af, at en stor del af København var brændt ned umiddelbart nogle år forud. Og ovenikøbet Christiansborg Slot nummer 1 var brændt ned. Så det var en fantastisk hård situation. Samtidig med, at Danmark blev blandet ind i krig, og det kostede ekstra mange penge, så var det sådan, at Danmark ellers lå fantastisk godt, neutralt sted i geografi, men pludselig blev den involveret i de der krigshandlinger, der skete på det europæiske kontinent, først og fremmest mellem Frankrig og England. Og det var med til at belaste yderligere dansk økonomi, som ellers var begyndt så fantastisk flot i 1784 med den store revolution, som blandt andet førte landboreformerne med sig. Mark von Roosing, hvor galt så det ud for Danmark tilbage i 1813? Det så rimelig galt ud. Hvis du kigger på den økonomiske betragtning og den indflydelse, det havde på Danmark, både Napoleonkrigen sammen med England, og kigger på, at de ikke fik nogen toldpenge ind. Så hvis du ser det som en virksomhedsbetragtning, de har mere udgifter igennem krig, men de har mindre indtægter. Så var det ikke lang tid indtil faktisk en stat, ligesom Danmark, som er en lille statsland, har en så stor påvirkning, at de ikke kunne komme udenom at have stor krise inden for økonomien. Men Ben Raymond, hvis man tager det sådan helt ind i dagligstuen hos danskerne i 1813, hvad var det så, der skete? Ja, det ramte privatøkonomien. Det var til en vis fordel, hvis du havde stor gæld, for den blev nærmest reduceret. Til gengæld hvis du havde haft store aktiver, så gik det galt. Søren Kierkegaards far havde sådan en, der havde virkelig mange penge, og Søren Kierkegaard sagde selv, jeg blev født det år, hvor så mange anden dårlige pengeseddel blev til. Han betragtede altså simpelthen, hvad der var rigtigt, at man fik en reducering af penge, man fik ombyttet pengene til cirka en femtedel, og der blev lagt ekstra beskatning på ens ejendom. Så hvis man havde 1000 kroner liggende i en cigarkasse ude i køkkenet, så var den lige pludselig kun 200 kroner værd? Den var meget mindre værd end det, som den havde været oprindeligt. Og det var der nogen, der kunne være glade for, men de fleste var selvfølgelig utrolig kede af det, og det var med til at belaste alt. Mark von Roosing, hvor lang tid tog det så, før Danmark kom på fod igen? Ja, altså Danmark, og det tror jeg, det er også det, der går ud på tankegangen med kriserne. Det er jo både en op- og nedtur. Det er en cyklus. Både vækst og krise hænger jo sammen. Danmark har jo lidt nogle forskellige kriser, ligesom 1930, som den her krise, vi er nu sammen med, har meget til at gøre. Det bliver hele tiden sammenlignet med 1930. Så jeg tror, at det, der har noget til at gøre med de kriser, er, at der er en sammenhæng imellem dem. Og den mønster bliver ikke altid set. Men hvor lang tid varede krisen tilbage, eller statsbankerotten? Hvor længe gjorde det ondt på befolkningen herhjemme? Ja, som de kriser tager, det er jo ikke noget, man kan sige. Vi måler jo kun kriser, indtil der kommer noget vækst. Vi ser jo en negativ vækst, når der er 2 kvartaler efter hinanden, der er en negativ vækst, så siger vi, ups, vi er i kriser. Men i forhold til påvirkning af mennesker, kan det jo tage mange, mange år. Så fra 1830, så gik det jo langt ind til 20'erne og slutningen af 20'erne, indtil mange kunne fange sig selv. Ben Raymond, nu er vi jo så i krise igen, og men den ikke er helt så forfærdelig, som den var i 1813. Hvad kan vi lære af krisen fra 1813? Altså, vi må lære, at vi er nødt til at omstille os og gøre de ting, der er nødvendige at gøre. Krisen i 1813 kan ikke rigtig sammenlignes med det, vi har haft siden. For her, der gik det virkelig galt. En krise består i, når væsentlige interesser er på spil, når man er nødt til at hjælpe udefra, og når man har en kort tids horisont, når man skal handle. Og det gik helt galt i 1930'erne havde vi en tilsvarende krise. Det klarede vi langt bedre, fordi vi var gearet til at være fleksible over for krisen, som vi ellers kunne have ramt Danmark hårdt, men vi klarede krisen bedre end de lande, som vi grundlæggende var afhængige af. Nøjagtigt faktisk, som det er i dag.
Det betyder ikke, at vi ikke kan få det værre, men vi kan være nærheden af afgrunden, men vi behøver ikke at kigge ned i det. Vi kan gå udenom jo i dag på en meget lettere måde, og vi rammes individuelt ikke så hårdt. Nogle enkelte kan gøre det, men generelt set er det ikke så hårdt, men det kan komme. Mark von Rosing, hvad mener du, at vi kan lære af krisen fra 1813? Jeg mener, i forhold til krisen i dag og dengang, ja, udover at der er en krise, der er en fælleshed, det vi kan lære er, at der er nogle eksterne faktorer, der spiller en rolle på en eksisterende stat, virksomheder og økonomien. De bliver ikke altid taget hensyn til. Det betyder, at vi lever ikke altid de rigtige principper, hverken til erhvervs, politisk eller økonomisk. Jeg tror, at i dag de principper for konkurrenceevne og konkurrencestyrelse bliver ikke rigtig taget hensyn til, at jeg skal forandre mig. Når der noget sker i omverdenen, skal jeg tilpasse mig. Jeg tror, mange virksomheder de har simpelthen en strategi. Jeg prøver at spare mig ud af krisen. Men når man skal forandre sig, man kan ikke spare sig ud af en forandring. Tak fordi I kom her, Mark von Rosing og Ben Raymond. Og så må vi se, hvordan vi kan fejre statsbankerotten, eller 200 år for statsbankerotten i morgen. Tak fordi I kom.